Der er kommet en ny købmand til Lyne i dag, og jeg har trukket købmanden lidt til side. Du har åbnet en ny butik i dag. Ja. Det er, jeg synes, det er alle de mennesker, der er herude, jeg er overvældet, at de sådan støtter op om det herude. Og jeg har glædet mig så meget til det. Rigtig meget. Hvad forventninger har du til sådan en butik her? Jamen, jeg forventer da, at de lokale støtter op om, ligesom de har vist hele tiden, at de gør. Ja, det forventer jeg. Jeg forventer at få en snak med dem, og ja, altså så man lærer dem bedre at kende, de lokale også. Ja. Åbningstiden, det er fra 7 til 20 hver dag. Du bor ikke her i Lyneby, men man kan godt forvente at se dig rimelig meget her i butikken. Ja, ja, selvfølgelig. Altså, jeg vil sige, at jeg kommer her hver dag. Hvor mange er der til at drive sådan en butik her? Der er dig og mange ansatte, der er der. Jeg har mig og en souschef, og så har vi nogle unge piger. Og så jeg håber da, at der kommer flere. At vi skal ansætte flere, fordi det bliver så travlt i butikken. Men jeg vil da ønske dig hjertelig tillykke med din nye butik her. Ja, og håber det virkelig kommer til at køre fremover. Ja, ja. Tusind tak skal du have.